Jeg vil gerne fortælle jer lidt om Jellicoe Road. Det er en bog, der handler om en pige, der hedder Taylor. Hendes mor efterlader hende på Jellicoe Road. Det er i navnet, fordi den her bog har rigtig meget med det at gøre. Men Taylor sidder så der ved en 7-Eleven og sidder og venter. Og så kommer der en dame, der hedder Hannah. Og hun tager Taylor med hjem og passer hende. Og så begynder Taylor så på Jellicoe-skolen, da hun bliver lidt ældre. Det er i 7. klasse, man begynder derude. I det sidste klassetrin, der bliver hun så udnævnt til leder af alle kollegierne. Og dermed leder af Jellicoe-skolen. Fordi at der de sidste mange år har været en territorialkrig mellem Jellicoe-skolen, byboerne og kadetterne, som går på et militærakademi. Altså kadetterne, ikke byboerne. I 8. klasse, der løb Taylor væk fra Jellicoe-skolen, fordi at hun havde på en eller anden måde fundet ud af, hvor hendes mor var. Så hun prøvede selvfølgelig at finde hende. På en togstation, der møder hun så Jonah Griggs, og de vælger så at løbe væk sammen. De når så aldrig derhen til, hvor det er, at Taylors mor er, fordi at Jonah, han ringer hjem til sin skole, kadetskolen, og så kommer brigadegeneralen og henter dem. Nu er jeg altså ikke en af den slags personer, som sidder og vil afsløre, hvad slutningen er, fordi at det er jeg synes, det er virkelig irriterende, når folk gør det i deres anmeldelser, eller når man sidder og ser en film sammen med folk, og de sidder og fortæller, hvad den slutter med, eller hvem der dør, eller hvem der kysser, eller sådan noget. Jeg synes, I skal læse bogen, fordi jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Jeg synes, den har en fantastisk god slutning. Hvis I synes, den er lidt forvirrende i starten, så er jeg altså ikke alene, fordi det synes jeg, den var. Men tro mig, det hele kommer til at give mening, når man får læst bogen. De første par kapitler kan godt være sådan lidt, what? Men hvis du så bliver ved med at læse, så giver det altså mening til sidst. Så god læselyst, og tak fordi at I gad at se med på min vlog.